vi har haft fokus på stress hos Link, fordi vi desværre har haft et par langtidssygemeldinger. Vi gik i samarbejdsudvalget ind i at få formuleret en stresspolitik, der handlede om, ja, hvordan løser vi det i stedet for, hvad gør vi, når det er gået galt. Altså, vi har sat meget energi ind på at forebygge det, frem for at vi slukker branden, når det først er sket. Det skal være klart forståeligt, hvornår man skal gribe ind, hvornår skal den enkelte kollega, dvs. Medarbejderen, skulle spæde til, hvornår skal projektlederen spæde til, hvornår skal ledelsen spæde til, så man klart og tydeligt kan se, jamen her er der et tilfælde, jeg er nødt til at gribe ind. Og så er det selvfølgelig klart og tydeligt, at det er ledelsen, der har ansvaret, men vi som enkelte individer skal kunne gribe ind på de enkelte tilfælde.